Hej, nu vil jeg ikke række igen, hvordan man skifter navn. Du går op den her, slå ned i den der, trykker der, så laver en ny. Lad os sige, jeg vil og så skifte der, og så skifte der, det her på, og så der. Sværdate. Og du bare skriver navn op, og så dobbeltklikker du. Går du ind, og så skriver du, skifter du bare navn til S. Så skifter du bare navn sådan der, og så kalder du det. Sværdate. Ses til næste gang.